Super. Jamen altså, jeg vil gå i gang, altså, og meget af det her, det er selvfølgelig viden, jeg har hævet ned ved at sidde og prøve igennem de her videoer, så har jeg leget lidt med noget af det. Der kan være, at altså, så hvis nogen af jer ved mere om et eller andet område, så må I endelig bryde ind, eller komme med ekstra input, fordi der er som sagt et eller andet, jeg har misrundet. Så jeg vil prøve at komme igennem så meget af det, som jeg synes, der har været vigtigt. Altså sådan for en prioriteret liste faktisk, det man har mest brug for at vide sådan generelt, og så arbejde mig nedad. Det betyder også sådan noget som spilframework og sådan, det kommer forhåbentlig, når vi også til det, men det er nok ikke noget, jeg kommer til at bruge mest tid på, fordi jeg forventer ikke, at de fleste af jer sidder og laver spil til det. Sådan den måde, så. Jeg går i gang. Det første, jeg snakker om, det er moduler. Og det vil jeg springe hårdt brutalt ud og lave en demo af, hvad det er. Der kom et nyt language construct, der hedder moduler i iOS7. Det er nemmest illustreret, at jeg lige vil prøve at lave en lille quiz her, så vi ser, om vi kan gætte rigtigt. Hvis jeg nu skriver noget, jeg har skrevet, og så siger include heroppe, altså en lille smule XCode bruges den lige mere modstyr, fordi jeg sidder meget inde af F-code, så i tiden. Kan det her så kompilere nu? Bud? Hvem tror det kan? Hvem tror det ikke kan? Der er flest, der tager, trods alt nogen, der tager sig. Ej, jeg har stadig forkert. Jamen, det var det, jeg mente. Og derfor I sagde, at I kan kompilere. Ja. Kan I kompilere nu? Ja, det kan vi godt. Kunne det, hvis det havde været X-code? Gammel X-code? Nej, det kan det ikke. Nej, der skulle have importeret framework. Det er godt. Tak. Så hvorfor kan det? Der er jo ikke noget framework herovre, der hedder Core Bluetooth. Så jeg gør sådan her. Kan jeg så kompilere? Kan det nok. Kan det faktisk godt. Men det har noget at gøre med moduler, som er blevet indført her i iOS 7. Det man også kunne vælge at gøre her i stedet for, det var, at man kunne have stedet. Ny syntax. Om man skal bruge den gamle eller nye syntaks, det er så set lidt ligegyldigt, fordi det her bliver faktisk, der er et lille flag, det kan vi have ind i faktisk selv et eller andet sted, det hedder nok et eller andet med moduler. Jeg tror det er den der gør det, men som automatisk laver de her gamle imports om til under neden om til nye imports. Altså, gamle includes om til de her nye imports. Du kan faktisk også sætte import her nok derfor. I modsætning til tidligere. Så bliver det lidt nemmere at bruge nu, fordi man slipper for at skal eksplicit og skal huske at vinde sin frameworks ind. Det gør man sådan automatisk, når du importerer et eller andet, enten via den gamle eller den nye syntax, så bliver de automatisk importeret for dig. Så bliver det sådan lidt lettere at bruge dem. Men nu er det nemmere, så det er ikke bare sådan lidt syntax, så ja, det er også faktisk en helt anden konstruktion, hvor man tidligere egentlig importerede sin, altså når jeg skrev import, så fik du jo faktisk din header ind,
importerer du din header, og så sådan rekursiv, så du sidder, når du er længere, så har du den her lange, og compiler, så har du den her lange liste af substitueret header til din fil. Hvad mindre man ellers laver prækompilerede headers? Det var ligesom måden, man kom ud over det på tidligere. Så der ligger noget performance i det, så hvis man gerne vil optimere sin performance, så skal man gøre noget ud af at optimere sin prækompilerede headers. Den måde, man ligesom sådan undgår at tage rigtig lang tid at kompilere. Og det punkt, jeg egentlig kom fra, det er, at en af de vigtigste punkter her også, du har ikke de her namespace pollutions, som man kan have med includes og sine headers. Hvis jeg nu har skrevet import core Bluetooth her, så synes jeg, at ovenover havde lavet et eller andet define, som havde redefineret et eller andet, som importeret fra core Bluetooth, så er vi jo sådan set ødelægge den import, som jeg synes, der var meningen, som jeg lavede her. Det kan man ikke længere, så nu er der sådan en bedre isolation, når man måtte tænke på. Men bliver du får det sådan set gratis, så man skal bare, hvis du har et gammelt projekt, som jeg er ved at opgradere og køre på iOS 7. Jeg tror, jeg ved ikke, om de her flag lige slår til automatisk, det har jeg faktisk ikke tjekket, men ellers skal I være ved ind og slå dem til. Nå, egentlig det er begge to. I hvert fald den øverste også, men ja, så for at føre den her automatik med. Om I skal bruge den gamle eller den nye syntaks, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg synes om endnu. Altså, jeg synes måske, den nye syntaks er meget elegant, men ser også ud til at fungere. Og meget fint med vores application, så i forhold til det gamle. Omvendt så, hvis man har behov for at stadigvæk kompilere sin kodebase af en eller anden grund, jeg ved ikke, om man skal have en ældre udgave af XCode, så vil det jo så virke, hvis man ligesom holder sig til den gamle syntaks. Så en ren Xcode-funktion, og ikke noget, som helst i iOS 7 i? Jo, det er et nyt, det vil kun, også kommer her, det vil kun virke med iOS 7. Så det er big time nok for det her. Du kan ikke bruge de her funktionaliteter, hvis du kompilerer til iOS 6, okay. Som dit deployment-tag. Så kan du ikke bruge det. Det kunne bare godt lige ligne sådan en lækker XCode-funktion. Ja. Det var det ikke. Nej, det er det faktisk ikke. Altså hvis man... det vil ikke lige komme så meget ind i, men der er sådan en... Altså de har deres... de har så et format, en JSON-fil, der specificerer altså de her moduler, hvad deres afhængighed er osv., som sådan indkapsler på pænt, hvis man kigger ned sådan en modul. Og så vidt jeg kan se, så har de faktisk også noget med, at de kan sige, et modul kan være afhængig af andre moduler. Så nogle af de imports, man har behov for at lave tidligere, f.eks. hvis du skal ned og rode i CA-layer på Viewer, og så skal du også ind og importere Core Graphics eller Quartzcore. Det har du behøvet ikke at gøre længere. Altså, så hvis jeg... Man kan godt bare sige... og så give sig til at arbejde her på det. Selvom jeg ikke har lavet noget import på det nogle steder. Og jeg tror det er fordi, at der er sådan, det har ikke sådan lige gået i dybden. Jeg tror fordi, der er sådan, de selv sørger for at inkludere de ting, der er behov for. Så jeg skulle faktisk lede lidt, inden jeg fandt, altså som Core Bluetooth, inden jeg fandt noget, der ikke sådan virkede, uden jeg eksplicit importerede. Jeg kunne også bruge Core Data, inden jeg begyndte at importere det. Hvad der så inden importerer det for mig? Ja. Jeg mente, at det var en Xcode feature. Og så længe man har XCode 5 og iOS 7 eller Mavericks SDK, så kan man stadig compile til iOS 5 eller 6. Så okay. Det er ikke sådan en iOS 7 only feature. Det skal bare have ikke, men... Lad os bare have iOS SDK. Ja, det vil godt være, du har. Det er på den gule søgning, der står i. Ja. Det tror jeg er enig med dig. Det okay. Så jeg ikke skifte op på projektet. Det er jo fordi, det er allerede med, at sidde og kompilere sig i gamle SDK. Så i hvert fald ud til at bygge stadig. Men det er jeg nok ret i, så.
Men det skal ikke gå for meget. Den her slide, den er næsten råstjålet fra... De her to punkter er mere med noget råstjålet fra deres præsentation. Ja, men det kræver også SDK'et, men man kan stadig compile. Okay. Så det er bare, at du kan ikke bruge XCode, eller man kan ikke bruge en gammel version af XCode. Nej, jeg tror faktisk, vi mente det. Tak. Det er jeg taget fra den her præsentation, så hvis nogen af jer har lyst til at vide mere om. Godt, næste punkt, unit-testing. Jeg ved ikke mange, der har leget med unit-test i tidligere udgaver af Xcode. Jeg synes, at det har været lidt en håbløs oplevelse i forhold til, hvis man er kommet fra en anden verden, såsom Eclipse eller IntelliJ eller andet Java, og hvad man nu også kender. Der er noget ved integration og noget, der må på test på. Jeg synes nu endelig, at de begynder at tage seriøst her i Xcode. Der kom sådan en ny fane her først og fremmest med ens test. Så nu lavede, da jeg lavede mit projekt her, der lavede jeg også et... Jeg kan ikke huske, om jeg gjorde det eksplicit, men vingede af, at der skulle laves unit-test til. Og så blev der ligesom i gamle dage sat sådan et automatisk oprettet i en klasse, et test. Så kan man så køre her. Det er sådan set lidt fikst og lidt, som man skulle forvente af en moderne IA. Og så får man, kan man se sin fejlende test. Så det var sådan allerede punkt 1. Noget mere lækkert, synes jeg, end det var tidligere. Det fungerer ikke, når man har rejt plads. Derudover så er der så kommet nogle håndtag her, som jeg husker, at vise. Så du kan lave et breakpoint også nu. Et test failure breakpoint, det er også meget sødt. Så nu får du debuggeren starter, når din test. Debuggeren stopper, når din test fejler. Breakpoint. Du kan stille, hvor din test fejler. Således. Ja, det er også meget handy, synes jeg. Der er kommet sådan, at... nu laver en ny test her. Så jeg søger det. Det kan godt se ud, som om man skal køre den første inden i færdet. Ja, der kan man så fint lige se herude, hvad der går godt, hvad der er skidt. Hopper man så over i sin view controller, som jeg har skrevet en test af her, så kan man også se sådan, så der kommer sådan et accessory view her, hvor du kan se test classes. Så du kan sådan se, få sådan et pænt view af, hvor
nu står i den her beauty load, som så kan man se, at den bliver ramt af det teststruktur. Så man sådan har et værktøj til at prøve at kigge på, hvad for coverage man har i sin bladet sin produktionsråd over, så kigge lidt på, hvor der egentlig bliver nogle testdag. Så er der kommet en, hvad der ellers kom. Der kom sådan en lille handy shortcut, hvor man skal bruge de her tre fingre her, og så G. Du kan selv finde op menuen for at køre den sidste fejlende test, det er også en god ting. Det er alt sammen sådan nogle ting, som jeg også har vant til at have tidligere, men ligesom bringe det op på niveau nu, synes jeg var noget mere brugbart, end det har været før i tiden. Test framework er blevet skiftet ud med noget, der hedder XCode-test. Tidligere i gamle hed det send-test. Jeg har ikke helt gravet særlig meget ned i, hvad de store API-forskelle er. Jeg ved ikke, hvad nogen af jer der har. Men du kan i hvert fald godt mix de her ting, så du kan godt, hvis du har en eksisterende test-suite, kan du godt fortsætte med at skrive nye test i XCode-test. Der skal også være et migration-tool, som hvis man skulle have lyst til det, kunne få dem alle sammen op til samme tool. Så det var lidt omkring til nye test. Det snupte jeg herfra. Og i forlængelse af, så er der kommet noget, der hedder test bots. Det kan desværre ikke rigtig demo for jer. Og der er sådan en lidt håbløst image, jeg har taget for en deres, præsentation. Men det er, jeg kan godt sådan lige vise det overfladisk i hvert fald. Der kommer så et menupunkt her, hvor du kan break a bot. Okay, det skal jeg så om source control, så du kan ikke vise jer ret meget. Men hvis jeg altså har haft det her projekt om source control, så vil der komme et dialog op, hvor man så vælger en eller anden server, som man har konfigureret. Et eller andet sted i nærheden, som kan køre sin test på en. Og det er en slags byggeserver, men meget dybt integreret ind i ens Xcode. Det kræver for en grund til, at jeg ikke kan vise det, det kræver en Mavericks server. Sådan det er ikke lige, som har haft lyst til at installere nu. På min egen maskine i hvert fald. Men når vi engang, når den ellers bliver officielt frigivet, så vil der være sådan en, så går det en dag på sådan en Xcode service, og sådan en, som hvilket betyder, at du kan vælge den til at køre, bygge dine projekter for og køre test. Og så kan vi også sætte den op, sådan ligesom man kender fra almindelige byggeserver med, at den skal bygge hver gang, der bliver tjekket ind, eller den skal bygge hver nat og køre ens test. Og så får du den her ting, som er sådan lidt lækkert, altså, som er ens Xcode, så du får den her dybe integration ind. Du kan se, hvordan er testen gået over de forskellige dage, og hvad er fejlet. Jeg kan ikke se de testklasser og rette i dem, der hvor de er fejlet. Så det er sådan lidt mere tilgængeligt, frem for hvis man skal over en Jenkins og finde en testrapport, og derfra navigere over i kode, som jeg nu har været. Det tror jeg bliver meget cool. Du kan sætte både test på simulatoren, du kan også sætte et antal fysiske devices til din testserver, som du så afvikler din test på. Så du så definerer du selv op, hvad den skal afvikles på. Og så skulle det sigende også være ganske udmærket terminal support, så du kan køre din test fra script, så du stadigvæk også kunne, egentlig fra din Jenkins, hvis du stadigvæk har lyst til det, kunne lave et script og afvikle testen på den måde. Ja, Autolayout. Jeg synes, det virker som om, de faktisk har fikset det her i 7.0'erne. Hvor mange af jer har rodet med Autolayout? Ja. Det er sådan lidt meget, man er nødt til at gå mere og mere. Men det er også bare utrolig painful at arbejde med det i 6 måneder, synes jeg. Og mange af de her ting, som bare burde være simple, eller rigtig mange ting, som er simple, de bliver stadigvæk komplicerede. Det er jo de også lavet og går i stykker og ligesom særlige grunder og sådan nogle ting. Så det er ligesom, de der, alle de simple situationer er også blevet besværlige. Bare for at man sådan nu på en bedre måde håndterer det. Det er svært at tænke, hvis det er det. Det synes jeg er lidt problemet selv med Autolayout. Men der er sådan nogle, der er flere grunde til, at det er nødvendigt at gå væk fra Springs and Struts, som er en gammel
altså et eksempel på noget, der kan være svært at lave. Altså, det var sådan lidt meningen, at de skulle stå på en fast afstand, når man roterede sit device, og det kunne man ikke rigtig sådan udtrykke på nogen italien måde med springs and struts, som en gammel layout mekanisme. Når man så er ude i at skal lave et hook ned i sin kode, og så lige passe det lidt til, når man ellers auto-roterer sig, eller når man roterer sit device, det har mange af jer prøvet. Så det er sådan et eksempel, der kan selvfølgelig være flere. Andet virkelig godt, virkelig god grund til at overveje den her vej, det er, at altså, markedet nu bliver mere og mere. Altså for først har vi fragmentering nu i devices med forskellige skærmstørrelser osv. Der er forskellige skærmhøjder, som gør, at det kan være lidt rart at bruge Autolayout. Men nu kommer der så også i hvert fald en periode nu fragmentering på, hvordan UI-komponenter ser ud. Jeg bygger sådan lige en lidt for sjov app her, bare for at vise problemet. Hvor jeg ikke har brugt Autolayout, men bare springs and struts. Når man ser, at komponenten ude pludselig fylder noget mindre i Windows 7, så virker det lige pludselig, når man kører fuldstændig samme app på det gamle Windows 7. Hvor man med Autolayout ligesom kan udtrykke, at der skal være en fast afstand, så skal man sætte noget fast til. Den mulighed har man heller ikke der. Så det var sådan ganske kort om springs and struts, og hvorfor det er en god idé at bevæge sig væk fra det. Så hvis I ikke allerede har kastet over til layout, så er der sgu ikke nogen vej udenom. Men problemet er lidt, at det indtil videre har været sådan her, synes jeg. Ved ikke. Man sidder og får noget til at virke, og man synes nu, det ser ud som det skal. Og så skal man lige, man får alle sine constraints på plads, så skal man lige flytte knap derop, og så lige pludselig sådan lave alle ens constraints om, og så ser det forkert ud, fordi man hele tiden forsøger at gætte og hjælpe en med, hvad det er for en constraints, man synes, man skal sætte på. Så er man inde i at skal lave de user constraints, og delete dem, fordi det er ikke, hvordan man vil have. Det er ikke sjovt. Det er lige vendt lidt på hovedet nu. Så faktisk nu kan man, som default, så kører alting i Autolayout, men når man står fra, når man laver et nyt projekt her til iOS 6 og 7. Så nu kan man tage et eller andet smag her. Og så kan man køre det. Det kunne man selvfølgelig også gøre. Men vi må måske lægge mærke til, at den her knap, den står faktisk ikke sådan lige helt i midten. Faktisk ledsager den ind, jeg placerer den sådan. Jeg synes, jeg satte den i midten her. Tidligere ved Autolayout, lige i den her situation nok godt at kunne finde ud af at gætte, at jeg faktisk mente, at den skulle stå i midten, og så havde den sat nogle constraints ind. Hvis I kigger over, så vil I lægge mærke til, at der er faktisk ikke nogen constraints. Så betyder at den sætter ikke. Den laver faktisk ikke nogen constraints fra starten af. Du skal selv fortælle den alt. Nu føler jeg ikke at gætte noget fra dig, men du er eksplicit beder om gæt. Så jeg kan godt sige til den her. Så jeg husker hvorhen. Add missing constraints. Så gætter den. Jep, så gør den lidt som jeg om det. Så er den selv lidt bedre. Det var sikkert ikke andet. Men det gør den ikke som default. Og det er sådan set meget rart, synes jeg. Noget andet, der er en ret fed feature, de har lavet her, det er, du behøver så også ikke køre din app, der gør, for at se, hvordan det er, det virker. Den længst til venstre. Ja. Jeg kan bare ikke se, det kan spare noget turnaround-tid, må man sige. Så nu kan jeg se, hvordan ser det her ud, hvis jeg kørte det. Starter ikke noget. Hvordan ser det ud, hvis jeg vender det op? Det ser meget fedt.
passer meget godt. Og endnu, man kan også se, hvordan det ser ud i forskellige skærmstørrelser. Det kan godt tage lidt tid, hvis man skal tage stat her igennem sådan en brændende. Og du kan også se, hvordan det ser ud, hvis vi også sådan her. Altså, kører den samme app på iOS 10 og iOS 7. Vi holder øje her lidt om. Så den måde, du kan udtrykke din constraints nu på, manuelt, der er der sådan nogle forskellige, sådan en ret elegant måde at gøre det på egentlig. Hvis jeg tager fat i den her, så kan jeg trække sådan en streg herop. Så nu trækker jeg sådan en diagonalt. Så nu starter jeg med at trække den. Sådan her. Så gætter den på, jeg kunne måske være interesseret i at tilføje en constraint på afstanden herovre til. Leading space. Det kunne også være interesseret i at sige, at den skulle centreres vertikalt. I det her tilfælde, så er det det her, jeg gerne vil. Så har den taget en constraint ind, som er gul. Det betyder, at den er ikke færdig med at lave constraints her, så den, der er stadigvæk ting, den ikke ved, hvad den skal gøre, inden den ligesom satisfier alle sine constraints. Det kan man blive klogere på ved at bladre ind her. Så kan man se, at min knap, den mangler en constraint på sin x-position. Okay. Så nu lige fjerner den her, så mangler den begge steder igen. Det er jo også trukket diagonalt her. Og så kan jeg sige, at jeg vil gerne både centrere den horisontalt og værske. Så er den glad. Altså lige i det her tilfælde kunne jeg så bare have valgt at tage get-funktionaliteten, men jeg skal lige spørge om den. Der er også mange tilfælde, hvor det ikke virker sådan, som man lige troede, at det ekstra kunne get det. Så det er bare for at forsimple det. På samme måde kan man sige, nu gætter den så på, om det er width, så jeg siger, at jeg skal have en fast bredde den her, hvis jeg låser den her. Jeg kan lave sådan noget her og sige, det er afstanden hernede, jeg gerne vil låse nu. Så de kommer herover, kommer de op herover, hvad der er, mangler der jo. Der mangler også sige noget om, hvor den skal være henne rent x-mæssigt. Ja, men den skal centreres for den her komponent. Sådan, det ser jeg klar. Og så sætter jeg ind i den herovre. Det er jo fantastisk værktøj. Så jeg synes i hvert fald, det er en federe approach, end det var tidligere. Jeg har også sådan, faktisk også noget at bruge det til andet end bare det her Lightsource for eksempel. Jeg synes faktisk, det er en ret fed måde at gøre det på. Det er mere godt nu. Der er nogle menuer hernede, som jeg nok også kommer til at skifte genskab med. Også dem der. Der er sådan en her, hvad kalder de den? Align. Så der kan man sådan krydse flere ting af i gang og sige, om du skal lige. Altså det svarer lidt til nogle af de ting, man har til rådighed også, når man dragger op. Og så er der så en på size, eller pint, så kan man sige noget om, at den skal fastlægges rundt fra nærmeste nabo til toppen. Fastholde på en måde. En anden måde at beskrive. Endelig var der den her clear constraints, lige set til suggested. Så er der en anden sjov ting her. Det der virkelig gjorde, at man gjorde sådan her tidligere tider, det var, når man lige synes, at den skal skulle lige flyttes lidt herop, så ville X-Code i gamle dage forsøge at gætte en ny constraint til dig. Det ville mange gange være helt galt, og så ville lige få det helt sit layout. Det gør den ikke længere nu. Nu viser den sådan en, din knap står altså et andet sted, end din constraint siger, den skal stå. Så du får sådan en gul kasse her, som indikerer, at den er misplaced. Og så kan man så vælge, om man vil opdatere sin constraint, den her ene constraint, eller om man vil flytte sin kasse tilbage. Man kan så også klikke her og sige update frame, eller update constraint, hoppe den tilbage. Så det er den måde, ligesom. Jeg forsøger ikke rigtig længere at lave noget om, som alt. Så er det hele tiden bare at hjælpe ind og sige, hvad der kan. Det er meget cool. Det er meget den her, I skal se, hvis I gerne vil vide lidt mere om. Jeg tror, jeg kommer rundt om det meste.
Så er der sket et par andre små ting også i Xcode. Der kom den her... capabilities-bane, som er ny, og som meget kort er en noget mere brugervenlig måde at tilgå sin p-liste-fil på. Jeg vil sige det for enkelt. Så når man nu gerne vil have background mode, så gør man sådan her. Og så siger man, hvad det er, man gerne vil have med. Hvor man først går ind og fedte lidt med nogle nøgler i en p-liste-fil. Så det er sådan set også meget, jeg må gøre det. Det er også sådan, at hvis den linker også automatisk de frameworks, jeg skal bruge, selvom der er in-app purchase. Det gider jeg så ikke, men så vil den linke det framework, jeg skal bruge for. Så den tager ligesom sådan lidt mere hånd om det hele. Det var meget godt. Så er der kommet de her image. Asset, som jeg synes er meget cool. Så man går lidt mere væk fra det her med, at når du har et ikon, for eksempel til ens app, så skal du have en ikon, og så skal du have en ikon tilde ikonsnabelag 2x, tilde iPad og tilde iPhone. Altså, man skal have de alle de her forskellige udgaver for at understøtte forskellige platforme. Og nu er det så igen blevet endnu mere fragmenteret, fordi nu kommer der så iOS 7, som skal have en anden ikonstørrelse end 6 og MaxiPad, og hvad fanden ved jeg, der kommer nu også. Så det bliver lidt svært at holde styr på den her måde. Det er sådan lidt uholdbart koncept, og det har jeg ligesom taget hånd om. Så jeg har lige forberedt et par billeder her. Så nu kan man hive sådan over, så hiver du dem over i de assets bibliotek, og så ligger de pænt der. Han i ens image assets bibliotek. Man holder så styr på, at det skal ligge, men der ligger der sådan en... Der ligger så sådan en fil, der siger om, hvad det er derfor. Og der kan man så, nu er det bare sat til univers. Men det kunne du lave en... jamen, den skal altså kun gælde for iPhone. Og så vil jeg have nogle andre ikoner, eller hvorfor endnu laver sådan en ny. Det er noget lige meget. Og jeg trækker den over til det. Nej, det kan jeg ikke. Men det er i hvert fald, at man kan lave den for forskellige ting, man har lyst til at undersøge. Samme gælder for launch images og så videre. Som jeg også skal se hernede. Man kan også lave grupperinger herovre. Så man ligesom har lidt styr på det. Men du skal vel stadig have de forskellige størrelser? Ja, det skal du. Der er bare ikke nogen krav om, hvad du ligesom kalder det. Navnkonvention. Og det bliver også lidt lettere for dig, synes jeg, at overskue, hvad for nogle ting, du måske mangler. Hvad er det, du faktisk kan gøre herinde? Jeg var ikke lejet så meget med det nu, men... Du kan... Så det handler egentlig om... Man skal lige lære den her, hvordan det fungerer. Men det handler om at sætte sin indsats på ens image. Hvor man tidligere, det gør man i kode, ikke? Hvis det her image skal stretches, hvad er det så for nogle dele, du ikke må stretche, så hvad er det nogle dele, du gerne må stretche. Sætte sin image. Så det kan du gøre sådan visuelt. Det er sådan, det er en godt. Næste jeg snakker om, det er multitasking. Der er nemlig også sket en hel masse. Først og fremmest så lige kort sige omkring background task. Changes, altså den måde, det bliver background task bliver afviklet på.
sådan her, den er tyvstjålet, den her slide. Hver gang jeg har gjort det, så har jeg forsøgt at skrive her ned. I fairness, hvor jeg har tyvstjålet den fra. Men den er fra stationen. Jeg vidste det til sidst. Men i UX6 er det sådan, at der kan du også godt, når du backgrounder en app, kan du også godt få lov at få noget tid til at gøre nogle ting. Ja, det kan man stadigvæk. Men sådan her ser det ud i UX6, så når du ligesom enter background her, så får du så noget tid. Det er sådan lidt udefineret, hvor meget tid det er, men det er faktisk, det kommer flot til flere minutter, hvis man er ved at downloade den, et eller andet download og upload, man gerne vil gøre færdig på appen. Hvis du bruger for lang tid, så bliver man ligesom bare... Altså hvis brugeren lukker din app, så bliver du heller ikke færdig, eller hvis du lukker telefonen, så bliver du heller ikke færdig. Du skal ligesom være robust over for, at det måske ikke sker, det der, hvor jeg sætter i gang. Men simpelthen, så kan man godt det. Det er der lidt om i iOS 7 for at spare noget batteri. Så der får du også noget tid, når du backgrounder, men så kan der går ikke ret meget tid, så bliver du lukket. Vi snakker som regel om netværkstrafik, som regel noget med at uploade noget. Eller at uploade noget i gang i. Og så kan det være, at du også på et eller andet tidspunkt vågner og henter noget mail, tænder for antennen, og så får du lige noget tid igen i din app. Fordi det, der egentlig koster noget, det er, hver gang du alligevel har kontakt og tænder for antennen, så er det ikke så meget dyrere at hente nogle flere ting ned samtidig med at uploade noget mere. Så det bliver sådan lidt mere fragmenteret, og så og så være færdig herude på et eller andet tidspunkt. Til gengæld så skulle du, som jeg forstod, hvis nok er større garantier for, at du faktisk bliver færdig, uanset om du lukker din telefon eller lukker din app, så du måske har på et eller andet tidspunkt. Tror jeg. Det må ikke nogen tvivl om. Det var ganske kort om det. Men så der kom nogle nye API'er, som jeg snakkede om. Der kom noget background fetch. Remote notifications, det er ikke et nyt API, men der er kommet nogle ændringer til det, som betyder noget for multitasking. Hvad man gennem multitasking. Så der kommer noget background transfer service. Det vil jeg dykke lidt ned i. Spørgsmålet er ikke lidt mere deler. Jo. Så use case på den her background fetch, det er sådan nogle små ting, så når man opdaterer ens Facebook's posts og Twitter posts og så videre, selvom appen er i baggrunden, så kan den få lov til en gang imellem at lige tjekke, at der kommer en ny tweet. Sådan fungerer det ikke rigtigt. Når du sådan åbner din Twitter-app, så skal du sådan lige vente på den lige opdaterer, og så kommer det nyeste på toppen. Det er sådan lidt det her, det er med imod. På den måde, det foregår på, der er lige meget kode, jeg skal hjælpe med, så kan jeg huske. Det første man gør, hvis man vil bruge den her funktionalitet, hvor man selvfølgelig lige skal over og slå det til her med capabilities. Det første man gør, det er, at man forsøger at udtrykke sig noget om, hvor tit vil jeg gerne prikkes til OS'et. Så tit vil jeg gerne have lov at komme til og tjekke, om der er skidt. Der kan man sætte et eller andet tal, men man kan også sætte sådan en user, eller OS defined konstant, når man siger, at man bare gerne vil til så tit som muligt. Selvom du sætter et sekund, så er du rimelig sikker på, at du ikke får lov at komme til hver sekund. Det er et ønske, og det er et ønske at blive opfyldt.
Men her vil den forsøge at komme til så tit som muligt, afhængig af hvad der ellers foregår på telefonen. Så det er mange gange nok det, man gerne vil, men andre gange så må man nok gerne spare brugeren for noget batteri, hvis man ved, at der ikke er brug til at tjekke mere end en gang i dag. Derudover, så skal man lige finde den rigtige sidste stop, hvis I ser, at der er noget med fetch. Der. Hvor er det nu her? Metode her. Kan du smide den længere op på skærmen? Sidder lige i vejen for det. Det kan jeg jo ikke. Bare hold enter inde. Hva? Bare hold enter inde i bunden. Enter? Ja, det kan jeg gøre. Genialt. Super. Det er der nogen, der tænker. Og det er sådan mere eller mindre, hvad der skal til, hvis man ikke tænker sig at gøre noget særligt. Det kan jeg jo sige. I sit fetch. Fine app her. Der er så kommet nogle muligheder for at tjekke, at det faktisk virker, det man har lavet. Så her er den for plads til det hele. Jeg tænker mig lige at have en udsamling af den her. Der kan du simulere et background fetch. Fik jeg ikke min... Jo, jeg fik min... Det gør jeg måske ikke. Den skal vist nok kaldes med et eller andet, så det er just. Så jeg skriver background fetch ud her, og så bliver den ellers lavet. Så det er sådan 3.1. Der vil man selvfølgelig som regel lyst til at gøre noget lidt mere begavet her. For eksempel at tjekke sin... Se om der kommer nogle tweet til. Man har, jeg kan ikke huske, hvor meget tid man har her, men... det er ikke sådan til store versioner. Til store downloads, men det er altså et smule ting. Og her fortæller man så også noget om, hvordan det gik. Og det bruger den blandt andet til at tage et screenshot af ens app, som man bladrer det igennem i taskmanageren, så ved du, at du kan starte med at opdatere din UI her. Og så siger du det her, og så næste gang brugeren bladrer forbi, så vil man faktisk kunne se, at der er sket noget med mig, så bladrer forbi i sin taskmanager. Ja, hvorfor kan den ikke det der? Nej, det er bare det heller ikke. Det er ikke andet så. Lad os lige prøve det her. Så det jeg gør, jeg laver bare en lokal notifikation, og så piller jeg jo lige lidt med mit view, så jeg kan se, at der faktisk sker ikke noget. Jeg kan også godt få lov at lave sådan nogle ting. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om der er lidt overrasket over, at der ikke rigtig... Jeg har ikke fundet nogle restriktioner på, hvad der egentlig kan få lov at lave background fetch endnu. Det meste af de ting, jeg har lavet med, det er gået godt. Nu
Som vi kan også se her nu, det er blevet lidt gråt, det er fordi jeg sætter alfa til 0.2 her, hvis man tager det her screenshot ind til og opdaterer det med det i taskmanget. Så jeg synes, det er faktisk en ret powerful ny feature, der kommer til her. Jeg tror, vi kommer til at se rigtig mange spændende funktionaliteter, der er lavet på det her, som vi ikke har kunne lave før. Udover de her ting, som appen nævner, så kunne jeg også bruge det til at lave en lidt fattigmandsudgave, tænker jeg, af notifikationer, hvis du ikke har behov for faktisk at puste ting ud, men hvis det er godt nok for din app at tjekke en gang om dagen, og så i øvrigt vise en lokal notifikation til brugeren, hvis der er sket et eller andet, så vil du måske få enkelt ting end det. Jeg er sådan lidt spændt på, hvad begrænsningen egentlig er her, og hvad folk prøver at lave med det. Jeg tror, der kommer mange originale idéer ud af det. Det er som sagt, er det systemet, der ligesom stipulerer det. Så det er det sidste ende, der bestemmer, hvornår du får lov at komme til. Nu prøver jeg at lave den her app, som jeg lige har vist jer her, så det kan på min telefon, så går sådan rundt med den i lommen nogle dage. Og så kan man se sådan, det passer meget godt med, at når jeg lige har været ind og tjekke mail eller et eller andet, så fik jeg den her lokale notifikation ret kort tid bagefter, hvilket indikerer, at OS er alligevel vågen nu, og jeg har på det, så får du lige lov at komme til. Så det passer meget godt med, at du ser, hvordan jeg brugte min telefon, det er også der, at appen fik lov at komme til at lave et eller andet. Det de så i øvrigt siger, at de gør, det er, at OS forsøger at kigge på, altså hvordan bruger du faktisk den her app. Bruger du den hver morgen klokken 9, når du er på tønden, eller hvad gør du, så prøver jeg op til klokken 8, så den er klar til dig. Så i øvrigt gør det sådan, at man ligesom bundler nogle ting, så når den er over og tændt for en tænde, så tager den lige rundturen af dem, der skal hente. Det er sådan en idé nu. Ja, det er min næste slide. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad der kommer her. Okay, der er sket noget med remote notifications også. I tidligere dage var det jo sådan, når du fik en remote notification, så er det jo rent OS, der bare viste din app, for at egentlig ikke rigtig noget at vide, om der er sket noget, før brugeren swiper den her notifikation. Det laver lidt om nu. Det kan man i hvert fald vælge at gøre anderledes. Så bliver også ikke for din remote notification. Så kan du få appen lov at komme til. Og kan gøre noget, inden brugeren ligesom åbner appen. Så for eksempel, hvis du har et mailprogram, så det ikke lige er mail. Så kan du faktisk gøre noget. Hvis du har kommet en ny mail, så allerede når du åbner dit gmailprogram, eller hvad det nu er, så om det kunne have downloadet mailen, fordi at den har fået lov at komme til på det tidspunkt, hvor den fik en position. Sæt det background, hvad der skal til for at bruge det. Jeg ved ikke, om I nåede at se det her lige her før, men der er sådan en background mode også. Herinde, som man skal ringe af i, og så er der også et eller andet, der hedder noget med remote notification. Der er så mange her. Det er altså også en af de ting, som appcode er bedre til, når jeg vil gøre reklame for. Der kan jeg jo godt bare stå remote notification her, så kunne du godt finde ud af, hvad det er mig. På samme måde er der sådan en completion handler, man skal kalde, når man er færdig med at implementere sin remote notification. Det er sådan set det, der er i det, udover man så selvfølgelig også skal opdatere payloads på sin remote notification. Så du skal have sådan en content available flag, som du sætter. Så skulle den gerne sikre, at den her metode bliver kendt.
Og så er der en anden lille ret fix ting. Hvis du undlader at have alert på din remote notification, så er det det, der hedder en silent notification. Det er sådan set rigtig interessant. Det betyder, at du kan sende udefra og sende notifikationer, der vækker en app op, uden brugeren ved om det. Så hvis scenariet nu i stedet for var for en app, der havde tidsskrifter, så kan du sende en notifikation til din app, og sige nu, at nyt tidsskrift tilgængeligt. Så kan din app jo give sig til at downloade det her tidsskrift i baggrunden. Det kan være, det tager noget tid. Og så når man er færdig med det, så kan man så vælge at fortælle brugeren, at der er nyt tidsskrift, og så åbner til alle det samme. Men sikkert også mange andre spændende. Jeg tror også, vi skal have rigtig mange spændende anvendelser af det her. Apple har selvfølgelig gjort nogle ting for, altså det er jo stadigvæk ind igennem Apples push-notifikationsserver, det her foregår. Så de gør nogle ting for at forsøge at undgå, at man ligesom misbruger det her. For eksempel kunne du også bare stå og sende løs, og så holde din app i live på den måde. Så hvis du gør det for tit, så bundler du dem, og så ud fra en definition af, hvad for tit det er. Og så får du dem så et antal på et eller andet tidspunkt, eller måske bliver de piggybacket på en eller anden notifikation. Så de har forsøgt at gøre noget for at undgå, at man dræner batteriet, en eller anden app dræner batteriet. Jeg har sådan en kommentar. Ja. En ting, man nemt kommer til at bruge lidt med, det er, at hvis man swiper appet op, så man lukker det ned, så starter det ikke op igen ved hjælp af en push remote notification. Hej. Det er kun, hvis det går ud, det går i standby af sig selv, og brugeren går over til at bruge nogle andre apps, så kan den blive vækket igen. Men hvis man i stedet lukker programmet ud, så kan det ikke starte op igen. Før den nye mekanisme her. Ja. Okay. Før brugeren selv klikker på app-koden og starter der. Så hvis du får sådan en remote notification af det her nye iOS 7, eller er det sådan, ved du, det er sådan, eller var det sådan tidligere, eller hvad? Nej, sådan ved det er iOS 7. Okay. Eller jeg har fulgt nogle på Twitter, som er rådigt med det. Interessant. Og det er fordi, så burde det ikke være hverken med background transfer service eller med background fetch. Der skulle det gerne være sig selv, om din app faktisk er termineret, så starter den OS'en den op. Det ved jeg faktisk, der, fordi det glemte jeg egentlig at vise jer. Så er det brugeren, har slået den ihjel, eller kan det godt være OS'en, der har slået den ihjel? Jeg mener det brugeren. Det kan det også være OS'en. Det lyder også mest fornuftigt. Ja. Så det andet vil være lidt mystisk. Ja, men jeg mener det brugeren. Ja. Jeg er ikke fuld omtændt. Men det vil sige, at der er ikke noget, der går tabt, selvom en bruger har lukket ned, fordi at den næste gang, man starter, så får den der besked på det tidspunkt. Det vil jeg tro, men det er jeg ikke sikker på. Så nu laver jeg lige en kopi af det her skema, jeg sad med. Og der er sådan en option, hvor du kan sige launch due to background fetch event. Så hvis man også gerne vil teste den del af. Så burde jeg vel bare kunne sige. Ja, altså, der vil du se, at appen er startet op, fordi der kommer et background fetch event. Der er ikke nogen specifik grund til, at man skal have lyst til at teste det. Det kan der nok være vist sammen. Men, ja, det var faktisk lidt interessant. Det gør det lidt mindre brugbart. Ja, men det er lidt typisk Apple. Det er egentlig også meget rart, at man ikke bare, når man har valgt en applikation, der skal lukkes ned, at den så ikke bare starter op af sig selv. Ja. Så hvis den er crashet, så er det måske noget andet, ikke? Ja. Men omvendt så har man jo valgt at gøre det for background fetch, som ting. Selvom brugeren har lukket sin app, så får den lov at få opdateret sit content. Ja. Jeg tror faktisk, det er sådan. Nej, den her. Er der noget der? Det var jo bare.
Så nu kører den her igen, så nu er der ikke noget her. Så. Men den optager ikke min taskmand, så det er ikke sådan, at den på magisk vis lige pludselig åbner igen. Men den har jo været åbnet, hvordan jeg håndterer det her, så det bliver suspenderet. Hvor var det, du tjekkede af? Det gør du, når du laver et schema. Det er en schema. Så en schema er der på, så får du options på din run, der er launch to background. Sidste nye mulighed, der er kommet til, er Backbone Transfer Service, som man kan bruge til at man bruger det til at uploade eller downloade store filer af sin app i baggrund. Den har netop også den her egenskab, at selvom du lukker din app og lukker din telefon, og så bliver det resumet igen på et senere tidspunkt. Du kan sætte sådan en background transfer i gang, både fra forgrund og på baggrund. Så du kan gøre sætning af, f.eks. hvis du får en håndterer et background fetch event, eller en remote notification, så kan du fra baggrund vælge at sætte sådan en transfer her i gang. For eksempel at downloade en film eller et eller andet, hvad det nu må være. Der er lidt forskel på, hvordan det virker. Hvis du sætter det i gang på baggrunden, så får det kun lov at køre over, når du er på wifi. Men hvis brugeren ligesom bliver aktiv, så er antagelsen, hvis det sker forgrunden, så er brugeren også aktiv involveret, og så er det også, får det også lov til at køre over mobildata. Der skal jeg også lige have noget hjælp. Så det er eksempel, jeg snakkede om her før. Det er det, jeg prøver at lave her. Du får et eller andet background fetch event ind, og så siger du, at jeg skal have gang med at downloade den på den her baggrund. Det er det her spændende wallpaper. Man bruger jo det her nye, som også er en ny klasse, en del af Foundation, NS World Session. Hvad skal du bruge, hvis du har det her til at virke i baggrunden også? Jeg kommer ikke til at fortælle så meget mere om, for jeg er ikke nødt til at sætte mig særlig meget ind i. Men i hvert fald. Og så skal vi lige have en download, så skal vi have sådan noget. Jeg skal nok lige være delegate. Så er det i hvert fald sådan umiddelbart. Så jeg skal implementere NS World Session Delegate. Jeg giver mig selv fred her som delegate. Og så skal jeg givetvis også nok holde fast i den her. Ja, det kommer nok igen senere, hvorfor det ikke er. Og når den så er færdig på et eller andet tidspunkt, den her lange film, som var der, ja, så skulle den her gerne igen. Og så får du så mulighed for at reagere på det transfer, der er så færdigt. Det er et schema igen.
så background bits, og der fik jeg så også lige morgen, vi kom tilbage til, men transfer complete, så det tog så ikke så lang tid lige hen, det her baggrundsbillede. Men det er mere eller andet, hvad man skal til i udgangspunktet. Hvis vi så lige vil prøve at gøre noget lidt mere fornuftigt, det forsøgte jeg nemlig på. Ja. Vi bliver over, så kan jeg lige fortælle bagefter, hvad der foregår. Jeg skal huske på min kompletion. Hvad kan jeg tage med? Jeg har lidt problem med at få lov at lave de ting, som jeg gerne vil. Den her metode, det viser sig, at jeg vil jo gerne, når mit transfer er complete, så vil jeg gerne have mit data ud af mit request og ligesom få præsenteret mit billede et eller andet sted. Det kan godt være en smartere måde at gøre det på, det jeg gjorde her, men det er i hvert fald, hvad jeg er nået frem til, at jeg er nødt til at implementere den her download delegate, som så siger, hvornår mit download task det er færdigt, som jeg siger. Det jeg egentlig bare gør her, det er, at så laver jeg, altså det du får tilbage, når dit download task er færdig, det er en location, altså en URL, på hvor den har smidt dine ting. Og der kan du så lige lave, hvad du nu mener, der skal laves ud for det. I det her tilfælde er, at vælger det billede, så laver jeg et billede ud fra dataen på den her location. Og så smider jeg det øvrigt bare ind oven i det hele på min app. Og det der grund til, at jeg bliver nødt til at huske, at min completion handler herop, det er jo faktisk først på det her tidspunkt, at jeg er færdig. Så det er der, jeg fortæller OS, at nu er jeg færdig med at gøre de ting, jeg skal gøre, at opdatere min brugeransplade. Der er lige et par metoder nedover, som ikke rigtig gør noget, men som er, som er mandatory, når man implementerer download delegate. Så er det en completion handler, jeg har aldrig kaldet det. Der hvor der er transfer complete. Det er over. Ja. Der mangler du en completion handler. Nu er det ikke den, jeg hukker her. Over over. Den to over. Ja, okay. Det forkerte jeg overhovedet her. Det var det. Sådan der. Det var det, skulle jeg stå. Så. Hallo. Kan man ikke så godt se, for nu sagde jeg også alfa. Kan man se noget overhovedet? Nej, det kan man ikke. Nu bliver det længere. Background transfer bits, transfer complete. Så, tag bare. Det kan man sikkert få bruge sig lidt mere begavet, men det er i hvert fald sådan cirka det, der skal til for forældre. Så. Ja.
Det er det, jeg tror, jeg nævnte den her før, men altså, en af de use cases, som Apple også snakker om, det er det her med, at man, ligesom, man forsøger at kombinere de her nye muligheder, man har fået. For eksempel, at når der kommer noget nyt content, så sætter man en særlig push notifikation, og så kan man starte sin background transfer. Vis lokale notifikation senere. Så, jeg tror, der ligger nogle muligheder at kombinere de her nye udvidelser. Ja, sorry. Det er, hvis du skulle have lyst til at komme lidt længere ned i det her, for også det her slideshow, så jeg vil have det selv. Men så er det i hvert fald på den her session. Yes, kommer lidt længere ned ad listen. Der kom et nyt framework, der hedder JavaScriptCore. Også er rimelig interessant, det vil jeg ikke. Nu kom jeg derhen, hvor jeg ikke skriver så meget demo længere. Det vil sådan cirka være noget, som kaster mig over. Men det gør, det er, at det giver dig en ret elegant måde, synes jeg, at få ud af et JavaScript direkte i din request. Ja. Så du kan gøre noget, lad du lave en JS Virtual Machine. Kan I se dernede bagfra? Ja. Og så kan du, her der siger man, fører du egentlig noget ind i din JavaScript-kontekst, og du sætter din JavaScript-variabel A lige med tal 5. Så nu har du så skabt noget tilstand her på den her måde. Så du sådan, udover skal hive nogle webviews eller noget andet spændende for at afvikle JavaScript. Her læser jeg dem så ud igen, så det er den anden vej. Så tager jeg min kontekst og slår min værdi op her, og så har jeg så en JS-value, som jeg så i det her tilfælde ved, at der er jeg kan lave om til en dobbelt ud af. Så er det ligesom det frem og tilbage. Det er helt basalt, hvordan man kan gøre noget. Men man kan selvfølgelig også vælge at afvikle noget lidt mere intelligent. Ikke at det her det er sådan ret meget op af stigen, men hvad som helst vil du kunne evaluere den her kontekst. Og så bringe resultatet tilbage til din US-kunde. Du kan også lave altså sådan decideret object bridging, så du vil have en person og Objective-C-klasse her, som jeg giver navn, og så kan jeg så sige, at nu skal du øvrigt indfylde den her klasse over min JavaScript-kontekst. Så nu er der også en person variabel i JavaScript-kontekst, som svarer den til den her klasse. Ja, og der skal selvfølgelig noget magi til for at finde ud af, hvad du skal, i JavaScript skulle du også gerne kunne sige person.name for at få navn. Og til det formål, der kan du lave den her protokol. Implementere den her protokol. Så hvis du definerer, f.eks. i det her tilfælde, en person exports, hvor du definerer de variabler, som du properties og metoder, som der skal bridges over, så er der så en konvention for, hvordan de bliver bridges over i JavaScript. Ja. Altså, property bliver spillet til JavaScript, det gælder sig selv, altså instansmetoder bliver til JavaScript. Yes. Er der et eksempel på, hvor det er sådan en god case, hvor det kan bruges? Nu er jeg ikke nogen web, men så det er ikke fordi, de kommer med eksemplerne her, men jeg synes, at man kan se nogle eksempler. Altså, at vi har snakket lidt om at bruge det også internt som en lidt sådan for hovedmåde at lave noget cross-platform-udvikling, så i stedet for ligesom at sælge sin tjæl til et eller andet framework, hvor man gør det her, så kan du nu tage nogle komponenter ind, som er skrevet i JavaScript, valideringsregler, hvad fanden vil jeg, og så genbruge dem på tværs. Så det kunne være en. Der er de der titanium, der har gjort det også før. Ja. Det bliver bare nemmere for at man at gøre det. Ja. Men det er et scenario, man også kunne bruge til, det var, hvis digitaliseringsstyrelsen kommer med nemlok i JavaScript, så går det måske en måde, at det er meget fængt. Det er bare, det kan. Hvis de ikke vil gå på det, så vil de jo ikke. Så de kan. Men det er da super interessant. Det er i hvert fald en stor mulighed, at jeg kunne lave. Ja. Ja. Måske kunne man faktisk destruere nogle bier, hvor hele maven i JavaScript, men man bare lige lave en tynd wrapper over det også, som egentlig så bruger en synspunkt, at objektivisere bier.
det er ret interessant. Dykker man lidt dybere ned i det her, så er der selvfølgelig sådan nogle, så er der selvfølgelig nogle memory management issues, som man nogle gange bliver nødt til at have eksplicit orienteret i forhold til, at man bridger mellem en garbage collected verden og så en memory managed verden. Så. Så, men der vil jeg anbefale, at altså, der går selvfølgelig meget mere i dybden af. Men altså glem at læse det, du kan finde den derinde. Men der er en, der er tilsvarende session, der snakker om JavaScriptCore. Okay. UIKIt Dynamics. Den har jeg også typisk stjålet, den her. Kæft, det er lang tid, jeg skal være så langt. Eller ikke selv skrive på min stjæl. Nå, men det der idé med, for lige at sige det først med UIKIt Dynamics, det er, at man nu kan begynde at tilføje noget fysik til sin, til sin application. Så du kan faktisk give din, din views nogle egenskaber i forhold til gravity og friktion og collision osv. Så videre, de her ting, som man normalt kender for gamingverden. Og så kan man så kan man ellers få sin views til at lave nogle rimelig spændende ting. Det bygger oven på det her Sprite Kit, som er kommet som et decideret 2D framework til. Nu har jeg også med iOS7. Men sådan ligesom et abstraktionsniveau højere, og man bruger det til sin apps og sin views. Apple siger selv, at de ikke tænker det så meget til at bruge det til spil. Det er faktisk Sprite Kit, men jeg synes nok godt, man kunne se nogle muligheder for at også bruge den app, hvis man har lyst til det. De har selv brugt det nogle steder, som blandt til at kopiere den her effekt fra et andet kendt OS. Hvis man hiver op i sit kamera, så er der sådan en bounce her. Det siger de i hvert fald, at vi har brugt det til at lave noget. I virkeligheden så collider den med bunden her, og så har den til. I har måske også lagt mærke til, at nogle af jer, som har iPhones, flertal af designs, at en messages, der er sådan ligesom sådan en bouncing effekt i ens talebobler, når man sådan scroller op. Så det er sådan nogle sådan lidt subtle effekter, de tænker på at bruge det til. Og det man gør, det er, at man knytter, som den her tanke illustrerer, man knytter nogle forskellige opførelser til sine views. Og et view kan godt sådan knytte flere opførelser til, så det kan være noget collision, det kan være noget friction. For eksempel hvis det er collision, så har man lyst til at udtrykke det i forhold til to andre views. Og så har man sådan en animator, som står for at få det hele til at spille. Så for at komme i gang, så laver man en animator, man animerer den med et eller andet referenceview. Det er typisk bare det, som der ligesom er rundt i kanten af ens app. Og så tilføjer man nogle opførsler. Og sådan en opførsel, det kan så være noget gravity eller collision eller attachments. Alle de her, jeg ved ikke mange af der har lavet spil tidligere, men det er sådan nogle af de samme begreber, som man kender fra diverse physics engines, som man så kan tilføje. Et behavior består så delvis af den her, altså et eller andet view, som den her behavior er knyttet til. Det prøver vi lige til, hvordan det går. Men de anbefaler det ikke til spil? Nej, altså de siger, at hvis man gerne vil lave spil, så brug Sprite Kit, som er mere udtryksfyldt. Altså, det er mere udtryksfyldt end det her. Collision detection? Ja, det er altså også i Sprite Kit, men alle de samme ting. Okay, ja. Ja. Jeg ved ikke, altså omvendt så. Hvis man laver et simpelt spil, et budgetspil eller hvad det er, så kunne jeg ikke se, hvor man skulle gå den her vej, og så også spare sig for at rode med nogle detaljer.
Den her app er nok nemmere, hvis jeg bare er til at ligge. Hvis lige prøver at kopiere ret for ofte, så står jeg ikke lige over. Lige om undskyld to sekunder. Jeg vil lige gå hurtigt for det her rækker. Så langt har jeg nået af dem, ikke dengang jeg holdt det her oplæsning. Og så var jeg lidt select. Godt, jeg skal nok forklare. Og så laver vi lige et par views her, det er det sidste, jeg lover. Nu får jeg skal have det, kan jeg have. Let Sprite på den. Jeg tænkte mig der, om jeg prøver. Det lyder som om, jeg skal have noget til højre og til venstre. Godt. Så nu har jeg lavet, som I så, et liv her med nogle kasser i. Noget venstre og noget højre og noget bold. Jeg har mine animator. Det er så et udgangspunkt at gøre. Jeg beklager den her, så kunne jeg aldrig få på at stå god i virkeligheden, som to her, men det var også fordi jeg lige kom til at lave en sætte dem her ind det forkerte sted her og opstår her for det. Men det jeg gør, jeg laver en animator og så tilføjer en opførsel. Så man kan sige, at trin 1, så burde man egentlig nøjes med det her. Så jeg har sagt, at der skal være noget gravity på mit right view og mit left view. Det er noget, der sker. Bom. Det var fantastisk. Så der var i hvert fald noget gravity. Vi vil nok også gerne, for at I ikke skal fortsætte, sit uendeligt, have noget collision på det her. Det kommer tilbage til det her referenceview, sat her på så det, man laver collision i forhold til her. Fordi hernede, der siger collision translate reference bounds into boundary. Så min referenceviews boundaries bliver min collision boundaries. Ja, det er totally what I mean. Så tilføjer den her opførsel. Vi hopper den lidt. Så jeg har åbenbart også en eller anden default bounciness eller friktion. Det er så en anden ting, man ender på. Det her fik jeg sådan til at fungere med varierende succes i min simulator. Nu ser vi, om det virker bedre her. Men det jeg forsøger at gøre, det er at sætte en gesture recognizer på, så man faktisk kan begynde at trække rundt i det her ting. Og til at starte med, så forsøgte jeg bare at flytte tingene hårdt, men så går min animation ligesom i. Altså går min animator i stå, så tror jeg, man selv skal sørge for at resume den igen i hvert fald. En anden måde at tænke det på, det er, som jeg forsøger at gøre hernede, det er, at jeg laver en behavior. Så jeg forsøger at lave en attachment, der hvor jeg trykker ned. Så jeg siger, nu er der
et link imellem det punkt, hvor jeg holder mine fingre, som et view skal attaste til. Det har også det gør også, at man kan udstrykke dem lidt, og få det til at virke som lidt mere levende, hvis man gør det på en måde. Okay, se, den har sådan lidt, sådan lidt det med det ønske her, men ikke man så justerer på det. Så den har sådan lidt, ligesom om den roterer rundt om et eller andet punkt her. Det må I selv finde ud af, hvad vi vil bruge til, men man kan i hvert fald lave en masse guide. Jeg er også sikker, at det nok bliver misbrugt til at lave de mest horrible apps med. Men hvis man kan finde en eller anden god middelvej, så kan man også lave nogle meget søde effekter på sin apps. Som sagt skal der jo egentlig overraskende lidt til, når man bare sådan i udgangspunktet starter herinde. Altså, der er ikke meget, der sker bare her. Ret cool. Som sagt, så er der nogle af de her, vi så parameter collision, vi så også kort attachments, men der er også sådan noget, man kan lave på sådan en attachment, så den ligesom opfører sig som en fjeder. Du kan lave snap, så du ligesom får sådan en magneteffekt hen på et eller andet punkt. Du kan lave forces, her er de også push, men der jeg viste til at starte med kamera, det er egentlig sådan, når du sætter din finger der, så laver den sådan et force, så bare lidt, altså en opadgående kraft, en kort opadgående kraft, som ligesom får det til at køre. Så er der de her forskellige properties i forhold til friktion, så hvor bounty skal være. Der er en getting started ved UIKIt Dynamics, hvor det meste af det herfra, der er også sådan en advanced UIKIt Dynamics. Ting jeg overhovedet ikke kan snakke om her, som er meget cool, som de viser i lidt annonceret, det er, at det behøves ikke nødvendigvis at være views, man knytter de her behaviors til. Det kan også være et layout, f.eks. Layout constraint? Hvad? Layout constraint, eller? Nej, jeg tænker... Hvad? Table layout. Nej, den anden? Det er jo sort klart. Kom, hvad hedder det? Collection view. Collection view, ja. De lave strategier, der har der, kan du også apply de her ting til. Så for eksempel så i demoerne, hvor Sven Drager dropper en eller anden celle på collection view, så de andre celler som rundt omkring, de sådan flytter sig lidt for dem. Selvom det egentlig ikke er, hvis det er views, du bruger det på, der, så udtrykker du bare noget omkring, hvordan lave skal. Det er ikke særlig godt, det gør de bedre i video, men jeg synes, det er altså, meget cool. Jeg skal tage og se det, hvis I interesserer lidt for det. Så er der så Sprite Kit. For mange af jer har lavet spiludvikling med et eller andet 2D framework før. Hvor stykker jeg? Det er, hvad har I brugt til Physics Engine? Chipmunk eller noget Box 2D eller Pops og top noget Box 2D. Ja, Box 2D. Jeg har lejet, der er mest brugt den anden. Jeg tror det er mere end de to, men det er sådan de to, der som for alvor bliver brugt. Chipmunk. Det her skulle jeg faktisk efter sigende lige meget Box 2D. Så sigende var lidt af rip-off på den måde, jeg lavede i Box 2D. Det kan jeg så ikke helt svare på. Men det, jeg synes, der er meget fedt med Sprite Kit, det er, så integreret, altså sådan, det, altså normalt, hvis du laver et spil, så bruger man, som du siger, Box2D, og så Cocos, så Cocos til at håndtere sin sprite, de her ting med, og så har man så Box2D til at håndtere sin fysik. Og så er det sådan, man lidt overladt til en set i forhold til at få de her to verdener til at mødes på en fornuftig måde, så man faktisk laver et godt pattern for, hvordan man får tilføjet fysik til sin grafiske element. Det har de sådan lidt mere forsøgt at tænke ind fra starten, så det virker sådan lidt mere... jeg synes, de har et ganske udmærket svar på, hvordan de to verdener hænger sammen. Det der som udgangspunkt er udlændet med Sprite Kit, synes jeg, den største ulempe er, at det er jo ikke cross-platform, så hvis man bruger
hvis man gerne vil lave spil, der kører på flere platforme, så er man nok lidt bedre hjulpet med at fortsætte med at bruge box-tool og kode. Så er det i hvert fald en noget mindre korteringsopgave. Men det er meget længere labil. Det er sådan meget deklarativt i sin måde at udtrykke sig på. Som det her er et eksempel på. Så du kan lave en note med en image her, og så tilføje nogle actions. Dem kan du så, tror det er næste punkt, compose på alle mulige måder. Så du kan lave en action, der sådan, kan bestå af andre actions. Og de actions kan man så enten udføre sekventielt, eller i parallelt, eller kombinere på alle mulige måder, man skulle have lyst til. Så er det ret cool. Det har jeg ikke set før, det kommer der nogen, jeg har set det, men du kan faktisk lave en sprite med en video i. Det viste jeg også i deres demo, og den fungerer fuldstændig som om det er et image, så den de kan fiste rundt på skærmen og rotere den og lægge den i det lag, nu er den til at være i, så det er så meget ud til at performe, og det er fedt. Det er, jeg kan lige se de andre frameworks. Integrated physics, så det er det, jeg snakker om, at der er så meget seamless og elegant måde at integrere fysik ind i det her på. Så hvis du har en sprite, så har den også en physics body, og det er det her, den her sammenhæng, man som regel er lidt mere overladt til at selv skal lave i sin arkitektur, hvis man bruger de andre frameworks. Så du har et sprite node, så her, hvor vi har lavet en eller anden, som tydeligvis er en bold. Og så kan du sige, at den physics body, der skal knyttet til, skal have samme størrelse som eller bredde som bold. Sprite size grid gange en halv. Og det er radius, for det giver mening. Og der skal man selvfølgelig knytter man selvfølgelig sammen for at vide, hvordan fortælle physics engine, hvordan den skal behind collision osv. Men det ligner. Den er ikke lige så meget. Det ligner meget, hvad der ellers findes på markedet. Men jeg har leget lidt med det, hvis det virker meget lækkert og homogen. Du kan ikke så meget nu, som man kan med bogstor, så der er ikke lige så mange forskellige attachments osv. Hvor ikke det kommer. Vi ser den her video, hvis I skal se lidt mere. Der er også en meget fed sample code derinde, og der er også et helt forholdsvis avanceret spil, som de har lavet og lagt ud som sample code. Så lille detalje, det er også i Xcode nu, hvis I laver sådan et spil her, så er der faktisk sådan en integreret partikel emission, hvad hedder sådan noget, designer integreret i Xcode nu, så du kan lave sådan sin egen partikel generator, som vi sidder for en et syn på, hvordan det virker, ligesom man står ind til kode. Inden man stopper ind i kurven. Og det passer sgu nogenlunde her. Resten, som ikke sådan, der er sikkert mange flere ting, men det er sådan nogle ting, som småting jeg lige faldt over, som ikke rigtig passer ind i nogen større præsentation. Men som jeg i hvert fald har manglet tidligere. Ganske hurtigt, man kan nu tilføje attachments til sin mail, som man bruger MetaSuite i framework. Der er nu endelig kommet direkte support for BASE64 på NS Data, så man ikke behøver så at google det og copy-paste det ind, så man skulle gerne, man skal bruge det. Der er kommet en first object på NS Array, hurra. Så er der faktisk kommet indbygget barcode-scanner support også. Der er man også, der er også interesseret også forskellige API'er til at løse i dag. Det er meget fedt, det kommer direkte ind i AWS Foundation. Der er kommet noget, der kan læse højt for dig. Det er altså også meget. Der er kommet noget, der kan formatere afstand på en localized måde. Og så kom sådan en metode her på UIKIt, der hedder Snapshot View. Mange af jer har sikkert tidligere været ude for, at i en eller anden sammenhæng, at man skal lave et billede af sit view. Så det er igen at være ude at google en eller anden metode. Og Stack Overflow, der kan lave en JPEG ud af det view, man står med, fordi man skal bruge det som en eller anden placeholder. Det skulle det her gerne kunne erstatte. Og det er faktisk federe, det man får ud her. Det er ikke et billede, man får ud. Det er faktisk et view. Men bare med nogle begrænsninger i, hvad man har lov til at gøre. Og det er ligesom det koblet fra det gamle.
Så er der kommet en klasse, der hedder NSU Components, som man nu kan gøre. Sådan noget er det her. Du laver en NSU Components med den der hugget herindefra, og derfor så har jeg respekt derfor. Lad den uret stå. Hvis I ikke kender NS Hipster, så er det en rigtig god side at kigge på en gang med. Så er der alle mulige sjove besvindeligheder omkring iOS, som er lidt mere end opgivet til. Ellers, nå, sidetrack. Det er sådan en NS Ur Components, hvor du så kan sætte path på, og du kan sætte altså de her forskellige parametre, som en ur består af, så kan du så selvfølgelig hive en færdig ur ud af det på et eller andet tidspunkt. Hvor de ting, den måde, man har gjort det på indtil i dag, har været sådan lidt mere ren, streng, end en string manipulation for at bygge sin ur. Og for ligesom at supplere det her, så er der så på NS Character Set kommet de her meget convenient metoder. Der har jeg også, der har jeg i hvert fald også set mange projekter med nogle lidt snørkelige regulære udtryk, som forsøger at sikre sig, at man ikke skriver noget i sine ord, om man ikke må. Det er bare ligesom en små ting. Ting, der ikke passer så godt i andre steder. Ja. Og det var så en masse de ting, jeg ikke rigtig havde at snakke om. Der er kommet TextKit, som er et stort nyt framework. Hele relabels og UITextView og alle de her komponenter er skrevet om mere eller mindre forbundet om på TextKit. Der ligger også sessions derinde omkring det, og hvilke muligheder nye muligheder det giver. Der er kommet multi-peer connectivity. Det er API til at gøre det lettere at lave kommunikation imellem iOS devices. Lidt uden for API-verden, så er det nu muligt at transfer en app fra iTunes Connect fra en ejer til en anden ejer. Det er der også mange, der sikkert har manglet imellem. Der er sket en masse ændringer til core Bluetooth LE. Det bliver mere voksent også og mere robust og fungerer også bedre i background end efter sine spørger tidligere. Og endelig så er der også kommet nogle muligheder for at lave custom view controller transitions. Der ligger også en decideret session på det der emne, som man kan lave nogle ret cool ting. Jeg tror, det var, jeg havde været valgt at bringe. Det passer jo rimelig fantastisk. Jeg håber, I fik noget med herfra, som I ikke vidste, inden I kom. Og hvis I ikke kender det, så de her, som er developers. Jeg tror bare, den hedder... ligger alle gode sager, som jeg har prøvet igennem en del af. Nu har jeg så brugt en anden time godt og vel i dag. Hver af dem her er cirka en time, ikke? Så ikke jeg har set dem alle sammen, men jeg har forsøgt at trække det ud af, jeg synes, det var vigtigt for mange af dem. Så man tager et kig på det her. Det bliver spændende at vide mere om. Så, tak for